Velkommen, Anker Jørgensen og Henrik Hansen. Tak. Anker Jørgensen, hvordan reagerede du, da de her kunstnere havde besluttet at lave den her hyldest-CD til dig? Naturligvis positivt. Jeg har da ikke noget imod, at man laver noget fornuftigt om mig. Så det blev du glad for? Ja. Henrik Hansen, det var dig, der tog initiativet til det. Kan du ikke prøve at forklare, hvad der var årsagen til det? Jo, altså sådan ganske kort, så er vi nogle stykker, der mødes på Skanderborg Festivalen hvert år. Og en del af vores møde derovre går ud på, at vi går i noget, der hedder Castrobar om lørdagen, og så står vi og skælder ud på alle dem, vi ikke kan lide, og deler point ud til dem, vi godt kan lide. Og sidste år på Fidel Castros fødselsdag faktisk, uden det jo noget med det her at gøre, der kom vi til at snakke om karismatiske politiske ledere, og vi kom til at tale om, at vi var godt trætte af nul-tolerance og normalisering og spindokteri og hvad ved jeg. Og pludselig opstår snakken om Anker, og der bliver den hængende. Og der var det lige pludselig andre begreber, der kom på banen, som tolerance og ærlighed og guttermand og tillidsmand og sådan noget. Og en siger, hvor gammel er han egentlig, og en anden siger, at han bliver 85, tror vi nok. Og så bliver vi enige om, at ham skal vi hylde. Og den slags idéer falder jo tit sådan ned i et hul der, hvor det bliver skabt. Men den her, den overnattede altså, og var klar igen næste morgen. Og så gik vi ganske enkelt i gang. Og den flok af kunstnere med her, som repræsenterer, tror jeg godt, jeg tør at sige, det som jeg var inde på før, en skepsis over for nul-tolerance og alt muligt andet. Og Anker er det stik modsatte, synes vi. Under Anker har der været plads til skævheder, til Jens Vejmand, til Skær Sliber, til Christiania og til Danmarks Radio. Den kritik, som de her kunstnere har af moderne politikere, deler du den? Nej, det gør jeg stort set ikke, for jeg synes, det er meget fornuftigt, dem jeg har med at gøre, eller har haft med at gøre, men jeg er uenig med dem. Men kunstnerne... Det er jo noget andet, end at være egentlig kritisk af deres måde at gøre tingene på. Ja. Så du har ikke den samme opfattelse som kunstnerne, at du synes, der hersker en nul-tolerance, og at det er spindoktorer, man oplever, der styrer politik nu? Jo, altså selvfølgelig. Spindoktorer er efter min mening et fuldstændig vanvittigt og tåbeligt ting, som jeg ikke begriber et knap af. Men det er jo nok bare på det, man er blevet en ældre fyr. Men jeg synes, at det gode gammeldags system med, at man selvfølgelig har nogle rådgiver, som man tyrer til, når man er usikker, og det er man jo ofte i politik, så drøfter man det med nogle af dem, man har måske særligt tillid til, og som man også mener har nogle gode råd, men ikke spindoktor. Jeg begriber ikke det system. Så hvis du havde været politiker i dag, så ville så ville jeg ikke have haft det system. Du ville ikke have haft en spindoktor? Nej. Men tror du godt, man kan drive politik nu i moderne tider, uden at have en spindoktor? For de har det jo alle sammen, kan man sige. Ja, men det er bare fordi, de har fået en fiks idé og tror, at det er løsningen. Problemerne er stort set stadigvæk de samme, og de skal løses ved, at man forhandler og snakker om tingene, og måske finder en løsning. Eller man skal have den konflikt, som et valg for eksempel er. Det er ikke noget, man skal stræbe imod, selvfølgelig. Man skal prøve at finde løsninger. Og det bliver ikke bedre af, at man får spildoktorer med til det. Da du kontaktede Anker Jørgensen for at høre, om han ville være med på det, nu spurgte jeg før, hvordan Anker reagerede. Hvordan var reaktionen? Kan du huske det? Jeg husker den som meget positiv. Jeg husker, at Anker blev glad, da vi spurgte ham. Og jeg husker også, fordi det her projekt er hævet over al partipolitik. Det her det er et projekt, som er meget personligt rettet mod Anker. Og jeg kan huske, at jeg fortalte Anker, at vi, eller kunstnerne her, ville ikke spændes for en partipolitisk vogn, hvor til Anker svarede, den er jeg helt med på, og jeg vil jo heller ikke spændes for andre politiske fraktioner. Så det er vi sådan helt enige om. Det her det er hævet over partipolitik. Det er noget rent menneskeligt. Men jeg husker, at Anker blev glad. Jeg har læst et sted om dig, Anker, at der på et tidspunkt var en skolelærer, der havde skrevet, at du var en brav elev. At du borgede for hæderlighed og troværdighed. Kan du huske, hvornår det var? Jeg ved ikke, hvem det har været. Har stort set glemt det. Måske er det fra dengang, jeg gik på aftenkursus, samtidig med, at jeg var lærer og praksisarbejder, og samtidig med, at jeg var i modstandsbevægelsen. Så gik jeg på kursus til præliminæreksamen, og der fik jeg et ganske godt forhold til nogle af lærerne der. Der var jeg jo voksen, og derfor måske var det muligt for mig at komme i kontakt med lærerne.
Fordi man kan sige, at lige præcis det ord, brav, er jo det samme, som kunstnerne hylder derfor at have været som politiker. Kan man godt drive politik, og så samtidig være troværdig og hæderlig og retskaffen, og bliver man ikke nødt til indimellem at have en ræv bag ærmet, når man er politiker? Eller bag øret. Eller bag øret, ja. Nej, det synes jeg ikke, man behøver. Det kan da godt være, at man må anlægge tage vis hensyn til det taktiske osv. Men det, jeg altid har frygtet, det er, at hvis taktikken i forhandlingerne tager overhånd, så bliver der ikke noget ordentligt forlig ud af det. Derfor skal man ikke bruge for mange taktiske kneb. Man skal være åben, og man skal være brav, og man skal være enkelt og lige til. Og så kan det godt være, at der er indviklede og besværlige spørgsmål, men det er ikke noget, man skal... der er ikke andet at søge at løse dem. Du har været i Fælledparken i dag, ved jeg, og siddet og signeret CD'en her. Hvordan synes du, det er at være i Fælledparken 1. maj? Ja, nu havde jeg jo netop den opgave i dag at signere disse plader eller disse CD'er, og derfor har jeg ikke mærket ret meget til stemningen derude på Fælden, men jeg har jo været der igennem årene hver gang, blandt andet når Ankerprisen den blev uddelt, som HK jo har lavet for ære for mig, for nu igen at sige det der. Men i dag var jeg ligesom bundet til en lang kø, som de vittigt sagde til mig, du skal ikke bare tage det roligt, Anker, fordi de står kun ned til trianglen i kø for at få en signeret eksemplar af pladen. Det var en rockstjerne, der var derude i dag. Ja, det er jo... Men tak, fordi du rundede dagen af her, og så kom her hos os, og held og lykke med salget af CD'en. Tak, fordi vi måtte komme.